Ja, jeg kan ikke sange nu, så det bliver bare en melodi. Stop, nu har jeg hørt dig. Stop. Jeg har endelig forundret dette skin. Og det har jeg glædet mig lidt til, for det er sådan... Det er vel det meme skin, der er den her sæson. Og den kan jeg faktisk meget godt lide. Og jeg kan også godt lide indbygget emote. Den er sådan lidt... Den er ikke sådan... Ja, den er lidt spøjs. Det er lidt ærgerligt, den indbygget emote. Fordi i princippet kunne den godt bruge sammen med andre skins. Sådan er tit med de her indbygget emotes. Der er nogen, der giver mening. Der er andre, der ikke giver mening overhovedet. Sådan som den her. Jeg ved godt, når de får nogle regnbueøjne, og det er nok, de skal ikke gøre alle sammen. Men så dem, der ikke har ham, de kunne bare lade være med at få regnbueøjne. Og stadig bare stå med den der pose cornflakes, uden at gøre noget. Så, ja. Hans finger også. Jeg kunne ikke også købe det. Jeg gerne have den her. Den er meget nice. Men den har jeg ikke lige råd til endnu. Jeg tror, jeg bare tager nogle V-box. Jeg har brugt min... Det ligger med. Det er spændende med, for dem får jeg nok. Ellers så overlever jeg også nok, hvis jeg lige bliver skamet. Så skal man have nogle Rasputin emote. Altså bare copyrightet, så den kan jeg ikke spille. Så må jeg synge den selv, men det bliver ikke lige nu. Au. Holy shit, jeg er så fabulous, når jeg flyver. Er det en? Nej, det er en. Okay, jeg tror, det var en lama. Never mind then. Wait, det var ikke sådan. Det var helt. Nip. Der ramte jeg også bare alt. Altså alt. Alles. Det var 100% det, jeg ville. Det, ja. Alt gik som henlagt. Galen upgrade, den er jeg så glad for. Nej, den røg ned. Det var ikke mening. Okay, jeg får fat i den. Det vil jeg meget gerne have. Fald på den af. Det er træls. Det vil jeg meget gerne have. Clutch. Big damage. Okay, det er faktisk smart. Kæmpe big brain. Det var big brain play faktisk. Det er snart, man hører han til at bruge den der, så bare spam ind i det væg under dig. For så kan han ikke nå dig. Jeg nåede den der at sætte den imens. Jeg tror, der hånden gik igennem. Men den fik mig ikke, fordi jeg nåede at sætte den der og blokere den af. Det vidste jeg ikke, men ja, det var faktisk nice. Stor fan af det. I simpelthen Power of the Unicorn. Det tænker jeg. Fuck, jeg ryster helt. Jeg har fået irriteret på den der hånd så mange gange. Okay, kan jeg stoppe igen? Vi skruer bare lidt ned. Det er lidt højt. Jeg er blevet fucket af den så mange gange. Jeg har også fucket andre et par gange med den. Men den, jeg er blevet fucket af den selv mere. Den er virkelig struk. Så. Det var fedt. Kender I det, når man... Man scanner sin sodavand, og man tænker, at man har drukket meget af den, så den er allerede semi-tom. Men det har man ikke gjort alligevel, så den er faktisk næsten helt fuld, og så spilder man en masse. Jeg kender det heller ikke. Det var rigtig akavet, at han lige fik hoppet på det tidspunkt. Du havde at se det. Jeg har stadig ikke set den eneste gave endnu. Dem er der ikke mange af, men der er så også godt loot i dem, så det er også forståeligt nok. Men man skal kaste 4, og jeg sad, altså, på dagen de kom, der kastede jeg 3, jeg har ikke set nogen siden.
Og den mangler jeg stadig, tror jeg, ikke? Jo. Jeg har set på, at spawn rate var noget højere sidst. Okay, han er ikke død. Man, jeg tror, han var død. Og skyder den ikke igen, min shotgun. Det er fysisk her. Det skulle begynde at blive en lille vage med den pump her, synes jeg. Det er da lidt små irriterende. Ah. Der er en op. Anse. Wait. Den vil han ikke have. Det kan jeg mærke. Ah, dommer. Dommer. Ja, jeg har en lama. Jeg har 80 maps. Hvad du er. Det er ikke lige nu. Han skal selvfølgelig med, det er klart. Men så hopper vi ind den her vej. Og der er en der også. Okay. Yep. Der var kæmpe fejl. Jeg tror, der stadig var 5 mand eller sådan noget. Det var helt vildt. Det er ikke nemt, når man har 20 mats. Eller 80 mats, som jeg havde. Og han har en lame og en show. Ja, det er... Ja. Ja, der er mange. Rigtig mange. Det var rigtig godt, der var et slipstream der. Åh, ja. Det... Monster det en simpelthen den her. Hvad siger procenterne? Det er ikke... Nå, det er ikke sådan en. Never mind. Okay. Kan man lige være skadet 147, man går på? Det tør jeg ikke. Kan man lige være skadet 147, man går på? Det tør jeg ikke. Ah, der blev jeg sgu lige fanget. Det, jeg synes, jeg har med at blive fanget på folks, under folks væg, eller bag folks væg og op og sådan noget. Det er jeg ikke stort tilfreds med. Er max egentlig stadigvæk 203 med en guldpump. Jeg har lige ændret det, for jeg er ret sikker på sidst, var det ikke 140, man kunne skade med en guldpump? Jeg husker helt forkert. Det kan også godt være. Det kan også være, at jeg stod 140, og jeg er bare blind. Det er jeg ikke utænkeligt. Den gør de med ham der. De ser ikke sunde ud, de der unicorn flex der. Fuck! Jeg spiller ikke godt lige nu. Det er rigtig godt, jeg har vundet. Det kan vi være rigtig glad for. Åh, jeg rammer ingenting. Der er også mange. Det er nok derfor. Ja, det er det ikke. Jeg tænker ikke rammer godt. Jeg vil godt lige have et semi-godt game, jeg tænker, hvor jeg ikke gør noget dumt. Selvom klokken er mange, så burde det være muligt. Bare lidt. Jeg behøver ikke flæk. Jeg behøver ikke vinde. Jeg skal bare lige semi-godt. Vi får lige noget spirit her. Jeg skal godt lide den her. Hallo? Han kan ikke lide den. Jo, han kan ikke lide den. Jeg tror, de er på vej mod midten, dem der. Ligner det lidt. Hvor er den gule cube henne? Og den er derovre. Ja, okay. Det er måske dumt, nu får jeg en dårlig landing. Nå, det overløber vi nok. Jeg vil slå et harpunskud det første der. Gal, jeg er egentlig irriterende. Jeg tror, han er enig. Ej, han er allerede gået ud. Jeg skulle til at danse til ham. Eller, hvis han stadig var den, når jeg fandt. Ej, det er også toxic. Hvis vi vinder, så danser vi, ellers så ikke mere dans. Ellers må vi gøre det i lobby. Det andet, det er toxic. Halløj. Sød eller hvad? Oh my god, jeg havde... Hvorfor jeg skal til førpartiet? Hvad nu er? Dup.
Mange har lidt om der. Mange er svaret. Se, det er toxic. Nu kan jeg danse igen. Åh, oh, der er nogle stream games herude i, synes jeg. Der er nogle gamers i hvert fald. Hold op. Ah, den er OP. Altså, det der trick, der kan du ikke gøre noget. Men du har den anden, eller du har en launchpad at lande på. Eller der er en busk. Ja, det er strong. Det er det. Meget strong. Kæft, han flot. Hvis du vil lide den video, meget gerne smid en like og abonner på kanalen, hvis du kan så pris på. Og så må han rigtig god weekend. Nej, ikke weekend. Ny uge er det vel? Ja, ja. Ej, jeg fik den her. Det er rigtigt. Jeg glemte, jeg havde fået den sidste gave. Nå, ja. Hej!